har plejet at drille pigerne med, at de ikke var så gode, men det gør han ikke mere. Familieklassen, det er et sted, hvor familierne går sammen med deres børn. Han siger ikke så mange bandeord med, sådan, så jeg har. Familieklassen, det er sådan et rigtig godt tilbud, de har i kommunen. Men det er rost, men bliver glad i sig selv. Han hører meget efter i timerne. Han sparker og slår ikke mere. Det virker, fordi det er en fælles indsats, og fordi man bruger tid på det enkelte barn, tror jeg. Han er blevet bedre til at lege. Når der er en lærer, der går for at hente noget, så er han blevet meget bedre til at sidde stille. Fordi jeg kan godt se, at der er meget forskel med den starter interview, som han fik herfra med nu. Det var rigtig meget forskel. Jeg er meget stolt og glad. Før der fjollede han meget i timerne, det gør han ikke så meget mere. Det er nogle opmærksomme kammerater, du har, som har lagt mærke til så mange ting. Det er noget, man fylder op, når man har været god. Det er der, de får deres grundlæggende viden om livet, det er familien. Og når du går ind og rører ved de grundlæggende ting og får de grundlæggende præmisser til at tænke anderledes og få forstyrret de grundlæggende præmisser, så ændrer du også faktisk adfærd og trivsel i barnets liv. Når barnet starter her i familieklassen, så er det ofte en skoleleder, som har ringet ned til Kasper og mig og sagt, jeg har et barn i en klasse, som jeg tænker er en rigtig god idé, som kunne komme ned til jer. Må jeg give moren eller faren jeres telefonnummer? Eller vil I ringe? Og så ringer vi ofte til moren eller faren, og så kommer de ned og besøger familieklassen sådan fuldstændig uforpligtende sammen med deres barn, og snakker med de andre børn og de andre forældre, og vi snakker om, hvad er det, vi laver her i sådan en familieklasse. En af de ting, som vi har taget til os, som er meget, meget vigtigt, som jeg ser, at er Vinnies og mit vigtigste arbejde, det er at tænke cirkulært. Og for at forklare det, så plejer vi både at forklare forældre og lærere om den lineære tankegang. Der er en årsag, der er en virkning, lad os undersøge forholdet mellem det. Og det er dejligt, at vores mekaniker tænker sådan, når han skal lave vores bil, men hvis vores pædagog også tænker sådan, så kan det gå grueligt galt. For det vil jeg gerne prøve at illustrere ud fra den her planche her. Hvor man kan sige, at når forældre kommer herned og lærer, så er de ofte fulde af frustrationer, eller vrede, eller opgivenhed, og tænker meget, at det må være nogen andres skyld. De tænker meget, hvor ligger ansvar, hvor ligger skylden, fordi det må dem, der har ansvar, der skal løse problemet. Og vi prøver så at forklare forældre og lærer, jamen vi tænker altså ikke i ansvar og skyld. For eksempel, hvis man har et barn, som hele tiden oplever irettesættende lærer, så er der en, der vil sige, jamen det er fordi barn har en lav selvtillid, så det medfører en faglig svaghed, som giver urolig adfærd, som giver rettesættende lærer. Det kræver så, at vi får fat i en psykolog til at arbejde med selvtilliden, hvis man tænker lineært. Så kommer der en anden klog ekspert og siger, nej, det er den faglige svaghed, der giver den urolige adfærd, der giver de rettesættende lærer, som giver den lave selvtillid. Okay, jamen så er det jo en lærer, vi skal have fat i, så er det jo noget fagligt. Nej, kommer der så en tredje og siger, det er den urolige adfærd, der giver de rettesættende lærere, som giver den lave selvtillid, som giver faglig svaghed. Så er det jo en pædagog, vi skal have fat i. Så er det den adfærd, vi skal ind og arbejde med. Så er der nogen, der siger, nej, det er slet ikke sådan, det hænger sammen. Det er de rettesættende lærere, der giver den lave selvtillid, som giver den faglige svaghed, som giver den urolige adfærd. Så er det jo en skoleinspektør, vi skal have fat i, så skal vi ind og rette på lærerne. Og når man tænker på den måde, så bruger man al sin energi, al den gode energi, vi alle sammen har i os. Den bruger vi til at placere noget ansvar, at placere noget skyld, og så vi kan brokke os over det. Og det er tit mange ting, der strander her på diskussionen om ansvaret og skylden. Og det er den, vi ser os som, det er vores vigtigste job, det er at få pillet det element ud. Vi tænker cirkulært. Vi tænker, okay, der er noget her på spil, der er en problemstilling, der handler om lav selvtillid, om svag faglighed, om urolig adfærd i rettesættende lærer. Okay, kan vi gå ind og arbejde med den lave selvtillid? Eller skal vi arbejde med rolig adfærd? Kan vi arbejde med alle fire ting på én gang? Men så bruger vi al vores energi på at tænke på, hvad er det egentlig, der gør, at man har en svag faglighed? Hjælper det, hvis vi prøver at sænke det faglige niveau, give nogle andre bøger? Hjælper det, hvis mor sidder og hjælper i stedet for en lærer? Hvad med selvtilliden? Kan vi give barnet nogle succesoplevelser på en eller anden måde? De rettesættende lærer, kan vi prøve at tale med lærerne, som ud fra f.eks. scorekort, kan begynde at prøve at kigge på de ting, som også virker og går godt? Er der en urolig adfærd? Bliver den påvirket af, hvis vi arbejder med de andre ting? Og hvis det ikke virker her, virker det så her, så kan vi hele tiden sørge for at lægge fokus på problemstillingerne.
hvor vi ser problemet som problemet, i stedet for at få det gjort personligt ved at placere noget ansvar og skyld. Det tilbud, som vi giver til lærerne, det er, fordi det er lærerne, der har 25 børn i deres klasse, og nogle gange er der nogle ting, som de har, kan have svære ved at have overblik over, eller nogle ting. Så vi tilbyder, at både lærer og forældre kan få supervision hernede. Det kan godt være, at de ikke kommer med et konkret problem, men de har nogle ting, som er frustrerende. Det kan være altså både for lærerne og forældrenes side. Og så går vi ind og superviserer, og vi har jo ikke nogen facesliste på det hele. Vi ved ikke engang, hvad vi skal snakke om, men ved at snakke med dem i en halvanden times tid, eller sådan noget, finder vi ofte frem til nogle ting, som de kan gå hjem og arbejde videre med. Jeg må ikke slå eller true. Man får en god skoledag. Når barnet har gået her en 14-dages tid, så tager vi ned, og så snakker vi med barnets klassekammerater om, at nu går barnet heroppe i familieklassen, hvad vi laver. Og så snakker vi også med børnene om, hvad er det lige, at det her barn er god til. Og når vi er nede i skolen, så giver vi faktisk også forældrene i klassen et brev med hjem, et nyhedsbrev, hvor vi fortæller, jamen her, det her sådan barn går op i familieklassen sammen med hans mor og hans far og gør et kæmpe stykke arbejde. Og når dagen starter, når frikvarteret er slut, skal jeg gå direkte hen og sætte mig på min plads. 4. Så indkalder vi lærerne sådan til et første netværksmøde, og der kan forældrene også tage naboen med. Altså det er meget bredt, hvem som de synes er vigtigt at have med til sådan et møde. Og der laver vi så et scorekort, det vil sige, at vi finder nogle mål for barnet. Barnet har fået at vide ofte, at du skal opføre dig ordentligt, men hvad er det for noget? Så vi finder helt konkret ud af, jamen hvad er det, det her barn skal øve sig? Det kan være, at jeg skal blive siddende på min plads, og må ikke rejse mig, før jeg får lov, eller jeg skal række fingeren i vejret, før jeg går et andet sted hen, eller sådan nogle ting. Det vigtigste er bare, at det er meget konkret for barnet. Barnet skal kunne forstå, hvad det er. Scorekortet er jo en måde også for både lærer og forældre og for det enkelte barn at se på, at det faktisk er gået rigtig godt, når det er gået rigtig godt, og det bliver bemærket. I stedet for, at man måske glemmer det, der går godt i hverdagen, hvis man er rigtig meget vant til, at der er noget, der går skidt. Jeg må ikke rejse mig fra min plads uden tilladelse fra de voksne. 4-4-1-1-1-4-0-3. Jeg skal lave min skolearbejde, selvom det er svært. 4-4-1-1-4. Og så bliver der scoret mellem 1 og 4. Når barnet får et 4-tal, så er målet fuldstændig opfyldt, og et tal, så er målet ikke opfyldt. Så hver eneste dag, hver eneste lektion, så skriver lærerne nede i skolen mellem 1 og 4, hvordan det er gået i timerne, og hernede skriver moren eller faren også mellem 1 og 4. Og det så er, det er, at det giver også mulighed for at finde ud af, okay, er der et system i det her? Er det hver morgen, at barnet får et tal eller to tal? Så kan det være, at vi snakker om, jamen, hvordan ser morgenen ud hjemme hos jer? Eller er det efter frikvarteret, eller hver gang det er matematik? Det, der bare er det vigtigste at tænke på, det er, at de der et- og to-taller, det er ikke sådan noget fyha, nej. Det, når man får et- og to-taller, snakker vi om, jamen, så er der mulighed for forandring. Vi bruger interviewet for at undersøge tingene. Og interviewet foregår på den måde, at der sidder et barn og en mor som regel, eller en far, foran mig. Så sidder vi her med vores fælles huskeseddel. Og så sidder de øvrige elever og forældre i familieklassen og kigger på som aktive lyttere. De kan involvere sig og spørge ind til det, de hører. Så på den måde, involverer vi os i hinandens situationer, undersøgende og nysgerrigt. Hjælpe andre? God. Hente andre til at hjælpe? God. Være en god kammerat? God. Hvis man ikke driller? God. Og trøste andre? Nu kommer der heldigvis lidt flere. Så er der sådan en der, der er neutral, det vil sige, den kan være begge dele. Vi starter nogle gange med at lave et familiens stamtræ, for at få hul på det hele, for at starte samme sted. Så sidder barnet og fortæller, hvad hedder de forskellige i familien. Når vi så har fået skrevet familien ned, så begynder vi at snakke om, hvad er vigtigt i jeres familie. Det vil sige, at vi begynder, hvis man skal tage de teoretiske briller på, så begynder vi at undersøge præmisserne. Hvad er familiens præmisser? Og hvordan gør de så i praksis? Og der, hvor der er problemer, det er ofte, hvor præmisserne ikke stemmer med ens praksis. Så er det ofte der. Hvis man for eksempel har en familie, hvor det er vigtigt at respektere et nej,
og så man har et barn, som så bliver sur hver gang, man ikke får sin vilje, så er der et eller andet her, der ikke stemmer. Så ved man, her der er noget, vi kan gå ind og undersøge nærmere. Det er interessant. Hvordan kan det egentlig være? Hvad var det, de sagde noget? De sagde, at jeg drillede pigerne. Er du enig i det? Nogle gange stemmer man bare. Hvorfor er det sjovt at drille pigerne? Fordi de var efter en. Fordi de løber efter en? For når vi laver interviews, så er det også for at undersøge, jamen, hvad er problemet? Hvis de siger, jamen han bliver ved med at drille, jamen så laver vi måske sådan en boble, hvor vi snakker om, jamen hvad er de opretholdende faktorer til? Hvorfor er det, at barnet bliver ved med at drille? Og undersøge, okay, hvor er barnets ressourcer i forhold til de her ting, og hvilke tiltag kan vi gå ind og gøre forskellige? Jamen, hvad kan lærerne gøre? Hvad kan forældrene gøre? Hvad kan barnet selv gøre? Og hvad kan vi gøre hernede? Så man kan sige, problemet bliver, vi snakker om problemet som problemet, og skiller problemet fra barnet. Så her har vi ikke et problembarn, vi har et barn, der har nogle problemer. Andre ting, vi så også kan gøre, når det grundlæggende interview er overstået, man kan sige det første, som er sådan lidt fælles, hvor vi alle sammen snakker om familien og præmisserne, så er det jo meget individuelt, hvad for nogle problemstillinger de enkelte barn har. I det her tilfælde, så sidder vi sammen med barn og eleven, et barn og hans far, og så sidder og snakker om, hvad er det, der kan opretholde, at du taler grimt. Man kan se, der er et væld af opretholdende faktorer for den her dreng. Og han har faktisk ikke haft en hel dag uden at sige grimme ord. Så kan man så begynde at forholde sig nysgerrig til det. Og så er der jo nok og ting at tage fat på. Så kan man spørge den voksne forælderen, er der nogle af de her ting, hvor du kan gøre noget? Der er så en cirkel om den her, hvor den voksne har sagt, jamen det der med, at de voksne har vendt sig til det, det kan jo godt være, at vi skal blive bedre til at slå ned på det. Så præsenterer vi også den her for lærerne i klassen. Og så prøver vi at lave noget, i det her tilfælde kørte vi så noget nul-tolerance, hvor vi så bliver enige om, at første gang, at drengen her taler grimt, så skal han over og sidde enten i en anden klasse, en større klasse, eller på inspektørkontor, sådan så det er det grimme sprog, vi sender ud af døren, drengen vi får tilbage igen. Alle børn, alle voksne, alle familier har nogle historier om deres selv og deres væren i verden. Det, der tit og ofte er et problem, når et barn kommer herned og har haft måske flere år med uheldig skolegang og en uheldig selvopfattelse, det er, at de selv føler sig som et problem. Så i de tilfælde, hvor vi kan arbejde med eksternaliseringer, så bruger vi også det. Og en eksternalisering, det går simpelthen ud på, at man taler om problemet som problemet. Man starter med at sige til et barn, jamen prøv at høre her, her er du min ven, du er flink og rar, og du vil gerne være med og lave tingene rigtigt. Men nogle gange kommer der noget ind og tager kontrollen over dig. I det her tilfælde er det en, han har kaldt the bitch. Så beder vi ham tegne, hver gang han står overfor et problem, en udfordring, lektie, beskeder, så kommer den her ind og tager kontrollen og får ham til at tale grimt og gøre alle mulige dumme ting. Så beder vi drengen, her er der allerede ved at ske en eksternalisering for drengen, for han begynder at tænke på sit problem som noget, der kommer udefra ind og tager kontrollen. Det er ikke noget, der er skabt og født med ham, fordi han er god nok, som han er på den måde, han er blevet født. Drengen her er flink og sød. Men nogle gange kommer der noget og tager kontrollen. Og det er så her, vi holder barnet fast og siger, okay, kan du tegne ham? Og så laver de som regel en tegning. Det er altid nogle uhyggelige tegninger med rød og sådan noget. Og så beder vi ham at give ham et navn. Og her, der har han givet for eksempel navnet The Bitch. Så hedder han The Bitch. Det er barnet selv, der bestemmer det her navn. Og så begynder vi så at interviewe The Bitch. Hvad kan han få dig til, når han tager kontrollen? Han kan få ham til at tale grimt, blive ked af det. Synes, du skal være perfekt ellers. Slå, sparke, rive, nive, provokere, drille, spytte, lad være med at lytte til de voksne, gå ud af klassen, blive sendt på kontoret, fjern dig fra fællesskabet, løb væk, bide dig selv, lav ansigter, lad være med at svare, trusler, bla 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 bla. Og så videre, så videre, så videre. Så tager vi hver enkelt ting ind og siger, hvad kan du gøre ved det? Her er der så begyndt at sætte mærker med det, han har overvundet. Lad være med at bide sig selv, og lad være med at lave ansigter. Der er stadigvæk noget med at tale grimt, men han bliver heller ikke så ked af det mere. Så vi går ind og simpelthen snakker med The Bitch som selvstændig person. Og så får forældrene også det med, at når de så sender drengen ned på sit værelse, så er det The Bitch, de sender på værelset, fordi Nikolaj er god nok, og så siger de, når du har fået kontrollen over The Bitch, så kom lige op og vær med i fællesskab igen, for vi vil rigtig gerne være sammen med dig, men vi gider bare ikke være sammen med The Bitch. Der var nogle problemer, socialt problem, præcis med Heida. Han fik det i starten i børnehaven. Men heldigvis, efter han har startet herfra, så vi kunne godt sige, efter kort tid, så han fik masser ros, og der var meget positivt. Og vi fik også masser hjælp derhjemme. Der var nogle problemer derhjemme, men vi fik hjælp herfra. Så nu,
man kan sige, at vi har en glad familie nu. Den her bitch eller eksternalisering, den præsenterer vi også lærerne for. Og på et møde, når den er blevet kørt ind og blevet interviewet, så kommer de til et netværksmøde, et midtvejsmøde, eller når det passer ind i forløbet, når han har dukket op. Og så præsenterer vi dem her for lærerne, så det også kan være en hjælp for dem at tænke anderledes. Okay. Fordi hvis I bruger the bitch, og forældrene bruger the bitch, og vi gør det i familieklassen, og lærerne også begynder at bruge det, så igen her, så får han påvirkninger fra både sine forældre, fra alle de vigtige voksne i hans liv faktisk, fra lærerne og fra hans familie og fra hernede fra familieklassen. Og det han oplever, det er egentlig ikke mig, der er noget galt med, det er de ting, jeg gør. Fuld hus i en dag, så får man 3 sten på den. Og det gør, så jeg får 1, 2, 3. Når barnet har fået nogle gode score ned i skolen, jamen så har vi vores pyramide, hvor der bliver registreret, at når barnet har fået 4-taller en hel dag, jamen så får de 3 sten i pyramiden, og 3 og 4-taller giver 2 sten, og 3 og 4-taller og 1-2-tal giver 1 sten i pyramiden. Og sådan et enkelt system gør altså, at der bliver registreret, når det går positivt. Og når barnet så kommer op i toppen af pyramiden, så laver det et eller andet rart med deres forældre. Og man kan sige, at vi har også nogle børn, som har pyramiden nede i skolen eller derhjemme, fordi det er også vigtigt, at der bliver registreret nogle ting dernede hjemme. Personligt han blev anderledes. Han fik så meget rus herfra. Og han fik så meget snak, som jeg som min mor kunne ikke hjælpe ham med det. Kunne ikke finde ud den der ting, som han har problemer med. Men her, de kunne godt finde ud af, hvor er problemet han. Så han fik hjælp. Vi har åbent 3 gange om ugen, mandag, onsdag og fredag. Og mandag og fredag er det fra kl. 8 til kl. 11, hvor børnene så går ned i deres respektive skoler. Om onsdagen, der er børnene kun op i familieklassen fra kl. 8 til kl. 10. Så går de ned på deres skoler, og så samles alle forældrene sammen med Kasper og mig og vores psykolog Susanne, hvor vi har en forældrerunde, hvor vi snakker om alle de ting, som ikke involverer børnene. Og det kan være emner om, jamen, hvordan er det at gå til forældremøder, eller det kan være nogle tosprogsproblematikker, som bliver vendt, og forældrene får input fra de andre, samt fra Kasper og mig, vi spørger ind til nogle ting. Jeg tror, at det især er det, at der er tid til dem, og at børnene er bevidste om, at mor og far ved, hvad der foregår, fordi mor og far også deltager i arbejdet omkring familieklassen. Det er uden for vores egen rammer. Det synes jeg også virker rigtig godt, at det ikke er her på skolen. Og vi lærer også kommer derover og snakker med dem jævnligt. Vi siger, så længe det virker. Altså, nogen kan gå her 3 måneder, nogen kan gå her 1 år. Det, der er vigtigste, det er bare, hvis vi stadig ser, at der er mulighed for forandring, og barnet kan, at der er stadigvæk nogle ting, som vi kan hjælpe barnet med, eller kan rykke ved, jamen, så er det vigtigt, at barnet er her. Og så når barnet så, det kan være, at barnet starter med at være her 3 gange om ugen, jamen, så bliver det langsomt slusset ud i skolen, og vi går ned og følger op også i barnets skole. Jeg tror, hvis ikke man får stoppet et uheldigt adfærdsmønster på nuværende tidspunkt, så vil det jo påvirke et barn eller et menneske gennem resten af livet. Altså jo før man får det stoppet, desto bedre. Fordi han er jo ikke en uvogn knægt eller noget andet. Han er et barn, der har haft nogle problemer, og nu bliver han hjulpet ud af dem. Et er at få dem tilbage og i folkeskolen at fungere, men plus, det er jo den umiddelbare pædagogiske gevinst, men det er jo også livskvaliteten for barnet på lang sigt, der ændrer sig. Og bevidstheden i, at familien begynder at tænke anderledes, måske sig selv, gud, jamen jeg er en ressourceperson for mit barn, jeg kan faktisk hjælpe mit barn, jeg har en succesoplevelse i familieklassen, der har givet mig tro på, at jeg kan gøre en forskel for mit barn. Så det er ubetinget succes på alle lederkanter, ikke kun i forbindelse med politisk og rummelighed i folkeskolen, men også meget, meget, hvad skal man sige, eksistentielt for familiens trivsel. Og hvis der er god trivsel i en familie, så er der også gode muligheder og god fremtid. Nu tænker jeg, at jeg er stærk person. Ja, jeg tænker, at jeg kan være en god mor til mit barn, en god kone til min mand. Jeg er fyldt 3-4 minutter. Hør efter.